Så optager vi. Ikke nu. Jo. Nå. Jeg har også klunket rundt om mig nu, Ocean. Det var da godt for dig. Klunkebob. Klunkebob, firkant. Klunkebob, firkant. Da. Måske ikke så meget heal. Ej, nu heal. Jeg er 700 med. Den kiste. Jeg lager. Også dig. Ja, du burde ikke brokke dig. Det er et meget godt tidspunkt at prøve soler fra mig, ikke? Hygger du nu, Mathias? Jeg lager. Det er ikke mere bare altså, men det siger vi ikke til nogen. Nej, der er gang. Hvis det er jo egentlig mig, der burde lage, altså. Hey, der er han! Dø! Jeg havde næsten fik sikker hænge kebab. Du kan lide kebab, du kan lide kebab. Kan jeg lide kebab, kan jeg lide kebab. Fantastisk, jeg fandt en rare. Er nu vil have, vi har en mester gear 44 intellekt og skader 622. Gør intellekt, bare sådan jeg skader mere. Balls everywhere. Yeah, you like balls everywhere. Kranjen har ikke boller nok til at have boller frem. Jeg nåede det først. Ej, jeg gad bare ikke. Nice. Hvor kramt kan man lige blive? Is it kind of joke? Ja. Og det er slemt. Ikke Ben Lennart. Og ved du, det er ikke Lennart. Hvorfor du ikke hedder Lennart? Det ved jeg sgu ikke. Ja. Den hedder Peter Pan, den her character. Alle, jeg skal lige have... Jeg nåede ikke at bruge sætter op. Jeg skal have mere selv. Justin Bieber is stunned. Er der nogen sæde, du nogen i nærheden? Nej. Jeg donerer ikke sæde. Nå. Okay. Så ser vi snit. Kranjen har 5.000 HP mere. Altså, anden. Jeg undviger den, Åh, vi dårer lige, mand. Især ude i fyn. Okay, vi fordeler os. Yeah! Det kan jeg hilse at sige, det er en rimelig dårlig idé. Nej, det er jeg ikke. Jo, fordi når mitorerne kommer, så er der intet sted at løbe hen, når der er. Kranjen han står bare i det, og så bruger sig skjold. Ja, nu kan han ikke. Smokke. Jeg er klar til at løbe, Ja. It's really meteor. Halle. Fucking low, ja. Heal dig selv. Oh, you like it. Ouch. Smid. Den næste kommer her. Smid. Eller jeg undviger den der, det er ouch! Det der gjorde pænt nade. Synes du? Der, og nu siger vi smil. Åh oh, nej, nu dør Øland. Hvad? Jeg overlever! Hvorfor virker min knap nummer ikke? Ja,
ramt! Lorteknap! Jeg blev ikke ramt! Jeg blev ikke ramt! Smok, jeg blev ikke ramt! Jeg blev ikke ramt! Okay, så kan vi godt lige nakke ham. Nu gider jeg sgu ikke mere med ham. Jeg blev ikke ramt! Jeg blev ikke ramt! Nu må jeg gå. Du var blevet ramt. Jamen, du døde så en gang før, ikke? Men jeg blev ikke ramt til anden gang. Jeg er så stolt af dig selv. Hold kæft. Du har også bare meget HP, ikke også? Bare fordi du er svine, når du ikke skader. Han har taget strength og alt muligt andet lort. Han skal bare HP. Ja. Det er kravende, vil du også have dem her? Dem vil jeg gerne have. Spitility. Her, og her, og her, og her. Eller kan jeg overhovedet bruge det der våben der? Uxie måske. Ja, jeg kan bruge alt våben. Nej, det er linket der. Det giver 44 intellect. Ja, wow, okay. Et med intellect end min eget. Åh oh, jo, hey, wait a second. Nej, jeg ved ikke rigtigt. Vil du have det? Så kan du compare. Nej, det er ikke rigtigt det, jeg tænker på. Værsgo. Jeg har lige fået den her. Ja, det er 20 af mænd, fordi det er jo fucking rent, mand. Jeg vil miste 4. Jeg har allerede 4 bare igen. Hallo, vi tager til 3. Det er det, vi gør. Ja, det er det, vi gør. Eller når vi lige har udtømmer. Nej, lad os stoppe recording igen. Det var sjovt.